Når du er i naturen, skal du ikke præstere, siger Lise Grue, kunstneren bag årets julemærke 2023. Og hun fortsætter. Det er faktisk et af de eneste steder i vores hverdag, hvor du ikke skal det. Og det er også derfor, hun har valgt naturen som temaet til årets julemærke. Det overordnede budskab er at ligesom have fokus på vores natur, at vi passer på den. Og så indenunder der er der et budskab om, at børn og voksne kan bruge naturen som rum, som et af de eneste rum, hvor vi ikke skal præstere. Det synes jeg passer enormt godt til julemærket. At børn lærer at være uden at skulle blive accepteret og skal være vildt god til noget, se ud på en bestemt måde og alt sådan noget. Det er æren ret ligeglad med. Alt for mange børn oplever i dag ensomhed, stress og lavt selvværd. Mistrivselen er særlig steget blandt de ældre piger siden 2010. Over på min skole, der havde jeg det rigtig svært, både med mig selv og med andre. Altså, vi ved jo godt alle sammen, for vi kan læse det, vi kan høre det alle vegne, at der er alt for mange danske børn, som mistrives. Og mistrivsel, det går ud over børns selvværd, og i sidste ende, så går det ud over deres evne til at håndtere livet. Det, alle børn har brug for, det kunne så kaldes ingredienserne i det gode børneliv, det er ubetinget kærlighed, det er rugbrød, og så er det oldtidskundskab. Det ændrede rigtig meget, fordi jeg lige pludselig havde fået den her kærlighed og omsorg fra andre. Det er svært at beskrive, men jeg fandt en måde, hvor at jeg kunne forbedre de ting, som jeg ikke turde. Jeg mødte så mange nye, og det følte jeg var virkelig godt for mig, efter jeg har været igennem en meget hård periode i mit liv. Jeg husker det som værende en mega fed tid. Det var også ekstremt hårdt. Men hele rejsen, jeg var igennem på det tidspunkt, har virkelig gjort mig til den, jeg er i dag. Lige om et øjeblik, jeg tæller ned, så skal vi løfte sløret for, hvordan julemærket 2023 ser ud.